Ja. Jesper, torsdag, først og fremmest er det vel en fed kamp at skulle ned og spille, er det ikke det? Jo, men det er, og du var lige ved at sige en vigtig, og det er det. Men det er selvfølgelig, gør det også fedt, men det er en vigtig kamp. Ja. Hvad skal der til, også hvis du tager den første kamp in mente, det I lærte af den, altså hvad skal der til for at slå dem med det kræver dernede? Vi ved jo ikke, om et mål er nok, eller at straffe, eller om det er to mål, der skal til. Men... Nej, altså det ved vi selvfølgelig ikke. Altså, vi ved, hvad der vil være nok jo selvfølgelig. Men vi ved også, at vi kommer til at møde et fysisk stærkt hold, og et hold, der bliver kraftigt animeret, der er sig hjemmepublikum i en selvfølgelig hektisk atmosfære, der kommer til at blive nede i Warszawa. Men altså, vi kunne se fra den første kamp, at når vi holder spillet tæt, og vi også selv er, når vi ikke har bolden tætte, kompakte, jamen så havde vi meget godt kontrol på kampen, og vi formåede at skabe chancer, men lige snart kampen åbnede sig op, så åbnede den sådan set op til deres fordel. Mm. Vi lavede selvfølgelig nogle fejl, hvor man kan sige, jamen det var ikke det, der sådan ligesom var kampbilledet, men det var selvfølgelig nogle bekostelige nogle af slagsen. Ja. Nu spillede Frederik Alves ikke i søndag, så er det meningen, han skal ind og have en rolle i den kamp her torsdag? Ja, det er jo klart, at det er jo en overvejelse værd om, hvilken rolle de forskellige de skal spille. Det får vi at se dernede, men som jeg lige har sagt også, jeg kommer med alle mulige overvejelser, så det må vi se, hvordan vi kommer til at sætte holdet op dernede. Ja, er det også en overvejelse, det her med den kulisse, I skal ned og spille i forhold til, du har spillet med mange unge spillere indtil videre i sæsonen. Ja. Altså, tror du, de kan I sætte dem, gøre dem klar på det, der venter, eller vil du hellere vælge nogen, som har prøvet det før måske? Ja, men altså det er igen, den kvalitet, som vi skal spille med ind på banen, den skal være bedst mulig. Vi har også en måde, vi skal starte kampen på, vi har også en måde, vi skal slutte kampen på. Fordi vi godt ved, at det her er en kamp, hvor vi måske skal gå mere ultimativt efter noget til sidst, end vi normalt skal. Så det er klart, der er selvfølgelig mange forskellige roller tiltænkt. Men jeg vil sige, at den kvalitet, som de har spillet med, skal jo ikke gøre, at de ikke er berettiget til at spille kampen, fordi den er ekstra vigtig. Tværtimod. Sådan er det jo. Altså, ekstra vigtig den er. Jo mere vigtig den er, jo mere har vi brug for den kvalitet inde på banen. Så det er klart, det bliver nogle overvejelser, jeg kommer til at gøre herop mod det sidste her. Jakob Rasmussen sagde, at det var all out attack på torsdag. Er det også sådan, du ser det? Altså, skal I ud over stepperne fra minut 1? Vi skal være, ja, jeg ved ikke, om det skal være all out attack. Jeg tror, du ved, jeg ved, hvad jeg mener. Ja, men det er klart, at vi skal vinde kampen. Det skal vi. Men vi skal også være opmærksom på, hvad der er styrken, og hvad der er svagheden hos dem, og også hos os. Og vi skal kun vinde en fodboldkamp med et mål, og så må vi se, hvor det tager os ind derfra. Og det skal vi stadigvæk huske at gøre i en balanceret sæson, fordi vi kan også gå ud, og så spille os ud af det lynhurtigt, og det har vi ikke noget. Det er ikke noget behov for. Det bliver varmt dernede, ja. men det prøvede I jo også i Kosovo. Altså, er det en god erfaring at have med, altså, at I lige har prøvet at spille i det der? Det betyder jo noget for intensitet og altså, hvad kan man sige, stamina og sådan nogle ting. Ja, selvfølgelig kommer det til at være en faktor. Selvfølgelig gør det det. Men det kommer ikke til at blive en større faktor, end at det skal vi selvfølgelig kunne holde til. Det kommer selvfølgelig til at gøre noget i forhold til vores udskiftning og hvad vi har planer om i den henseende der. Det er jo sådan, at man kan tale en masse om, men som jeg ved ikke, hvor stor erfaring vi fik dernede fra. Det var en lavintens kamp, vi spillede dernede, og det var ikke alle dem, der var med dernede, der har været med sidenhen. Nej. Hvis vi ser lidt på mandskab, så lysner det jo på skadesfronten. Divkovic kom ind. Ja. Hvor langt er han også i forhold til en potentiel startplads? Torsdag eller søndag? Eller sådan. Ja, men jeg tror, han er ved at være et pænt stykke i forhold til det. Det tror jeg bestemt, han er. Og hvad med Jordi? Er der stadig ingen klarhed over ham endnu? Det der er vores forventning. Der er ikke nogen ting, der er røget på Jordi, så vores forventning er, at efter landskamppausen, så har vi faktisk en forventning om, at han vil være på træningsbanen igen. Okay. Var det knæet, eller var det anklet? Det var begge dele. Det var begge dele, okay. Men ikke noget, der sagde knæk? Husk. Nej. Okay, og Nikolaj Wallis var ude og så løb. Ja. Spurgte lidt i dag. Hvad tænker du i forhold til ham?
Bliver han hjemme og træner her, eller tager han med til Polen som sådan for at være omkring holdet? Eller? Han bliver hjemme. Okay. Det gør han. Han skal træne så meget han kan, og han skal til at gøre os klar til at spille. Er der ellers nogen, som døjer med noget? Vas 100%, Kvistgården er 100%? Ja, det må du næsten høre dem om. Altså, Kvistgården har jo døjet lidt med den her mave-region her, og har stadigvæk ondt, men spiller jo ufortrødent. Så det er selvfølgelig positivt. Ja. Hvad ville det betyde for jer at kunne levere et resultat i Polen? Det ville kunne betyde den legitimitet, som vi skal måle os selv op på, når vi også definerer vores ambitioner. Altså, at vi kan gå et sted hen, hvor vi første kamp har gjort det svært for os selv, så skal jeg ud og levere et resultat, vi er tvunget til at levere. Det vil jo selvfølgelig give et kæmpe boost. Har I talesat meget det her med kulissen? Jeg tror, jeg fik sagt i en podcast i går, at nu er det vores tur til at bruge det mod dem. Altså, vi ser tit udhold komme herinde og synes, det er fantastisk sjovt at spille foran vores fans. Altså, nu er det jo jer, der skal ned og prøve at drage, altså, ja. Prøve at irritere hjemmepublikummet der. Mm. Jamen, det prøver vi jo også ofte, når vi er inde i parken og så videre. Der har vi det jo lidt på samme måde, at der er et hjemmepublikum, der er meget talstærkt og imod os hele vejen igennem. Og det er klart, det har giver os jo de erfaringer, som vi kan drage nyt af, når vi skal spille dernede. Jeg ved ikke, om vi skal bruge det at komme, fordi vi er jo vant til at være omgivet af en fed atmosfære, fordi vores fans laver det. Der kommer også mange gule dernede. Ja, der kommer nemlig mange Brøndby-fans også, og vi er vant til at være omgivet af en atmosfære, der er elektrisk her på Brøndby Stadion. Så det er klart, at den atmosfære, den bliver normal. Den bliver bare vendt imod os for det meste dels af det, og det har vi jo prøvet før. Så vi er klar til det, der venter dernede, det er jeg sikker på. Er der også noget mentalt i forhold til den her kamp? Nu har vi haft nogle kampe, hvor vi har været tæt på noget, vi gerne ville, og så har tabt det afgørende skridt på målstregen. Har der også været noget mentalt arbejde med holdet i forhold til den her kamp? Ikke på den måde. Mange af spillerne har jo været nye. Det er jo nærmest på mange måder, som det er den samme spillertrup, vi har, så er der jo næsten sat et nyt hold, ikke? Så det har været anderledes. Så Det er klart, at det er vigtigt tal sat på den måde, men det er klart, jeg tror jo selvfølgelig, at det vil give os et rigtig godt boost at kunne tage derned og levere det, der skal leveres for at kunne gå videre. Og det sidste, jeg trænede mange straffespark i dag. Ja. Hvad hedder det? Har I allerede lavet sådan en liste, inden I tager afsted, om hvem der gerne... Jakob var jo sådan, jeg vil gerne sparke, for eksempel. Altså har I allerede sådan en liste over dem, I ved er gode sparker, eller gerne vil sparke? Jamen, det finder vi. Og så er der selvfølgelig det her, man kan planlægge, og så det, man ikke kan planlægge. Hvem står på banen til sidst, hvis der skal sparkes der? Hvem er det, vi har? Der har vi selvfølgelig også en plan for, hvem fra bænken, der vil kunne komme ind og skulle sparke, og hvem vi er trygge ved at skulle sætte ind og sparke. Og så er det jo det her med, i straffespark, jamen det handler jo i virkeligheden om, at et eller andet sted, så er der en eller anden, der brænder. Det skal bare ikke være en af vores. Så de skal finde deres rutine og være sikre i den, og de skal bare have en god plan for, hvordan de vil sparke og eksekvere bedst muligt. Og så skal det nok helt sikkert være med en høj kvalitet og blive gjort ordentligt, og så lykkes vi også med det. Og pins på mål. Ja, det skal nok gå. Det bliver rigtig fint, så hvis vi kommer derhen, så er vi helt klar til det, og i hvert fald forberede os. Fedt. Tak for det, Jesper. Held og lykke. Ja, selv tak.